her i den smukke oktober, efterårs himmel, formiddag, lørdag. Og vi står her, hvor I er ved at gøre klar, Bent Rasmussen, til hvad? Ja, vi skal have den årlige hindskavljagt, og den har vi nu haft i 24 år, hver eneste år. Og det er tit, at de jagtrytter siger, at vi vil ikke ride samme sted hver år, men det har vi altså gjort her. Og vi har altid været velkomne, og vi har altid mødt stor hjælpsomhed fra både Skovfoged Kiholm Andersen og forpagter Hugo Vingborg. Så stor hjælp har vi fået, og altid velkomne her. Og vi har så fået lov til at følge det meste af dagen rundt. Ja. I skal rundt i skovterræn, der er nogle steder, kan vi ikke komme frem og så videre. Men vi vil selvfølgelig prøve på at finde jer de sjove steder med spring, og hvad der er af grøfter. Ja, vi har lavet til mange spring i år. Vi har faktisk lavet 40 spring, hvoraf de 3 af dem er grøfter. Men ellers så er det spring, vi bygger op med bomme og sådan trekant fødder, at vi bygger bommene på. Men du er jo en af de yngre deltagere, ja, det er. Og har været med i 24 år. Nej, jeg har været med i 27 år. Jeg har, det er 28 år. Jeg er det eneste fra Fyns Jagtklub, der var med fra starten. Og så kan jeg forstå, at det er sidste gang, det skal foregå her ved Hindskavl. Det er det nok, fordi vi har hørt og læst lidt i pressen om, at de vil lave dyrepark herude. Og så det kræver et vist område, vist areal og kan ride en jagtridning, for vi rider alligevel i 2 timer. Så vi kan ikke bare ride frem og tilbage på det samme spor hele tiden. Så det kræver altså noget terræn. Og hvis de begynder at inddrage jorden og indhegn og så videre, så bliver der ikke jord nok til os. Og så er det ikke sikkert, at vi må mere på grund af de dyr, der eventuelt kommer herude. Jeg ved det ikke rigtigt, men så på grund af min alder, så synes jeg også, at nu har vi gjort vores borgerpligt inden for Jagtklubben. Du er en af dem, som ikke kan svare på, hvad der skal ske fremover. Nej, det kan jeg ikke, for jeg har kun, hvad jeg sådan har læst mig til på hjemmesiden på Fyns Stiftstidende for eksempel, ikke? Hvor der er ved omtalt lidt. Der løber en hest. Hvor mange er I, der deltager? Vi er 24 i dag. Ja. Okay. Og den der løbske hest, hvad sker der med den? Nu kan kameradamen ikke følge det, men den er på vej ud på landevejen. Ja, den skulle jo gerne fange, den er noget for langt væk. Men det skal man gøre stille og roligt, for hvis man begynder at løbe efter en hest, så vil den jo bare løbe endnu længere væk. Ja. Men man skal gå stille og roligt til dem, og så kan man jo selv bukke sig ned og plukke noget græs, så tror den, at vi græsser, og så bliver den også stående og græsser, og så kan man komme til den. Så. Du er jo fra min hjemegn, Vorbasse Marke. Ja, det er der. Der er der heste. Ja. Og der er jeg også med hver år til at se efter hestene, der kommer ind på markedet der. Så. Men det forløber godt. Ja. Der er ikke noget der. I skyder ikke på de her jagte? Nej, vi har 2 rytter, der rider allerforrest med hver en revhale på ærmet. Og det er vores ræve. Og så er ruten, den er fastlagt forud, ikke sandt? Så der er ikke så meget i det. Og hvor langt kommer I fra? Jamen, der er rytter helt op fra Odder. Formanden for Jysk Jagtklub, han er her i dag også. Og formanden for Fyns Jagtklub, han er også med i dag. Han rider så ved siden af mig i dag som hjælpemaster. Og uniformen er jo meget vigtig. Ja, det er det. Det er altså rød jakke og hvide benklæder og hjelm. Og gul slips og gul slips. Det er vores. Gul slips, ja, det er vores, ja. Jeg kan fortælle dig, at det er kommet på mode igen med de her, for min søn han er i tøjbranchen. No. Så jeg synes, at det er herligt at se. Til gengæld, så skal jeg lige spørge dig, hvor lang tid regner I med sådan en tur tager? Ja, men altså, den tager sådan set 2 timer. Når den første time er gået sådan cirka, så holder vi en pause. Det gør vi dernede ved bakken, dernede ved den gamle brobar, dernede ved Brovejen. Og så får vi lige en tår drik der. Og så efter et kvarters tid, så rider vi videre, og så rider vi sådan en god times tid igen. Så vi håber jo bare, at der er nogen, der ikke står af, fordi så vil det jo tage ekstra tid, hvis man skal ud og fange heste og sådan noget der. Nu havde en af dem med rævehalerne på skulderen lige før, som også viste mig, at det var vigtigt med en lommelærke. Ja, men den har jeg ikke haft med de senere par år for jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Det er vel godt for blodomløbet? Ja, det gør det. Ja. Jeg tager den, når vi kører til frokosten. Ja, det er bare i orden. Tak fordi, at vi måtte snakke med dig, Bent, og fortsat en god dag. Vi vil følge jer så godt vi kan. Ja, tak for det. Okay. Ja, okay.
boede så lige en kort periode i Ansat. Brormand. Og så ville han have mig til at lave sådan nogle erhvervsvirksomheder. Bliver facaden hernede imod, eller bliver den der? Eller hervejen, eller ved det? Så skal vi på. Velkommen til Hindsgavl-jagten. Og det er jo som sagt 24. gang, vi rider her. Og måske er det slut. Men vi har bygget 9 serier, så der er temmelig mange spring i år. Vores tempo håber jeg, at kommer alle til pas. Hvis det går for langsomt, så sig til. Og hvis det går for hurtigt, så sig endnu mere til. Men jeg vil alligevel sige, at I skal ride frisk til alle sammen på de fleste af springene. I skal ikke ride alt for langsomt, og I skal lige så holde en god afstand indbyrdes. Lad være med at springe et spring, før I er sikre på, at den foranridende er kommet godt over. Vi har kun lige en serie, hvor det kan være lidt fedtet i starten, og det er allerførste serie, de 3 første spring. Det ligger nede i en skovvej, hvor solen ikke har tøet ret meget der og tørt noget, så der skal I lige passe på. Der har vi 3 spring, som kan være lidt fedtet, men vi har da været der selv forleden dag, og det gik der udmærket. Og som ræve, der rider Britta og Jens, Britta Petersen og Jens Lund, og som hjælpemaster, der rider Bruno Larsen, vores formand i klubben, og som bagmaster Niels Petersen. Og Niels Petersen, han har så også et kommando dernede, så han må gerne sige til rytterne, hvis de skal foretage sig noget andet end lige det, de gør. Og så har vi tilskuerfelt med. Det vil sige, at I er velkomne til at køre med i jeres biler. Og Susanne Fritzen, der står der, hun har en grøn Kia, hun kører i foran, så I skal bare følge efter hende. Og som sagt, I tilskuere er hjertelig velkommen til at følge os. Og så har vi fået et par jagthornsblæsere med. Der kom en fra Fredericia, Svend Åge Hedegaard, og han vil gerne stå og blæse for os nogle steder, hvor vi kommer ridende. Så det var vist det, jeg skulle sige nu. Ja. Nej, der er lige det med, hvis der er nogen, der risikerer at lave en refus, der er altså ikke plads til at vende om og tage det forfra, fordi tit der rider vi bare på et enkelt spor, så der er ikke andet at gøre end at følge med. Så skål og god jagt. Skål.
Køligt, men alligevel lidt sol på.